I Danmark har vi noget dyrebart. Noget, som mange mennesker ude i verden stadig kæmper for at opnå. Demokrati. Det har vi ud fra den helt enkle tanke, at alle mennesker er lige meget værd. Og derfor skal alle være med til at bestemme. De næste 3 uger bestemmer I 80.000 elever fra 800 skoler. I skal sige jeres mening. I skal lytte efter, hvad andre mener. Også dem, I er uenige med. Måske især dem. I skal vælge jeres mærkesager. Er det kortere skoledage, bedre undervisning, lavere skat eller flygtningepolitik? Jeg håber, I vil kæmpe for det, I mener er vigtigt. Ikke kun for jer selv, men for mange mennesker. Jeg håber, I får lyst til at følge med i politik, diskutere og ændre nogle ting. Også når skolevalget er forbi. Og jeg håber, at I får det sjovt. Jeg er indstillet til Hendes Majestæt Dronningen, at der udskrives skolevalg til afholdelse torsdag den 31. januar 2019. Jeg ønsker jer alle sammen et godt skolevalg.